på vores chicharrón med guacamole. Mm, det er den bedste guacamole. Wow! Ja. Hvor fat, man. Halløj med jer. Vi skal lave chicharrón, eller stegt flæsk, eller hvad kalder man det nu på thailandsk? Moe samtan. Vi skal lave stegt flæsk. Der er rigtig mange af jer, der har spurgt opskrift til det, når jeg laver det i min airfryer. Så her får I den altså. Vi starter med at sætte det i kog, og så kommer vi de her flæsk i. Så følg med. Så har vi sat vand over kog, så kommer vi lidt peberkorn og løg og en lille bitte smule laurbærblad og lidt salt. Det var faktisk det hele. Så skal det bare koges, og nu når det koger op, så kommer vores flæsk i. Så er det bare klar. Så der er fuld gang i gryden her. Så tager vi vores flæsk. Smider bare det hele i. Flæsk i skiver har jeg købt i dag. Og så skal det bare stå i en halv time her. Sådan. Så når det har stået en halv time, så skal vi i airfryeren. Så jeg kommer tilbage om et øje. Køler vi det af, inden vi kommer det i airfryeren. Bare lige et par minutter. Nu har sværet jo fået lov til at køle en lille smule af, så det er tid til at komme det i airfryeren. Jeg har sådan en, jeg tror den er 5 liters. Det er ikke ret meget. Jeg kunne faktisk rigtig godt tænke mig en stor airfryer, men det må jeg lige investere i på et andet tidspunkt. Jeg synes den er god nok til det behov vi har, men nogle gange når man laver flæsk som nu, så er der næsten ikke plads til noget. Så derfor så laver vi af to omgange, og se, der kan lige nøjagtigt være 2, 4, 6, 7 stykker, som en tur i airfryeren skal vi. Så jeg giver det cirka en halv time. Så blev de første læs endelig færdige, og de skal bare op og hvile sig her, indtil de skal i fortyren, jeg kan se. Glister jo så rimelig godt fast. Og det er simpelthen for at få de her skind til at være helt hårde, så de ligesom får lov til at poppe rigtig meget, når de kommer ned i varm olie. Så gyldne brønd, og I kan se, at de klister sådan rimelig godt sammen, fordi flæsket de ligesom får lov. Men de er stenhårde nu, så de skal bare ned i varm olie. Så begynder sværen nemlig at poppe. Og så skal vi til at lave vores guacamole. Det der thailandske. Lad os smage på vores chicharrón med guacamole. Skal du smage? Ja. Skal jeg starte? Ja, jeg tager den her. Jeg er allerede start. Det er sindssygt godt, det her. Mm. Jeg tager lige den her. Guacamolen, det er den bedste guacamole her. Jo. Og fæk mig med. Med skalotteløg i, smager sindssygt godt. Hej, hej! Husk at like og dele og følge med på siden her. Der kommer flere gode madopskrifter. Tusind tak for, at I har lyst til at følge med. Vi ses, kan I have det godt.